Ja, der er han. Hvem er han? Hvad kan han? Hvad vil han? Det perfekte menneske i et rum uden grænser. Jeg forestiller mig, at denne her film, den samme film, Det perfekte menneske, skal vi lave 5 gange. Nej, det er en lille perle, som vi nu skal have ødelagt. Intet klip må være over 12 frames. Intet klip over 12 frames. 12 frames. Ej, jeg for fanden, den var led. Totalt destruktivt. Det er totalt destruktivt. En spastisk film. Jeg skal lave en tegnefilm. Jeg hader tegne. Jeg hader også tegnefilm. Jeg hader tegnefilm. Jeg hader tegnefilm. Jeg skal lave en tegnefilm. Nej, det bliver det rene lort, ikke? Jo. Min plan med det her, det er jo ligesom at gå fra det perfekte til mennesket, ikke? Vil du ligesom filme et døende barn i en eller anden flygtningelejr og lægge tekst til det perfekte menneske nedenunder? Jeg kunne godt tænke mig at sende dig ligesom til det usleste sted på jorden, ikke? Ja, så længe der er et hotel. Der er fod på det, synes jeg. Nu er musikken borte. Ingen musik mere. Det er jo ikke den film, jeg bad om. Det var satans. Det er meget hårdt udspil. Jeg bliver desværre nødt til at sende dig tilbage igen, jo. Nej, det kan Jo, det bliver jeg desværre nødt til. Jeg kan ikke. Det er et sted, jeg ikke kan komme tilbage til. Der er et Jamen, så må vi finde et værre sted. Du ikke lige overveje det lidt? Jeg har overvejet det, og jeg bliver nødt til at mene det. Jeg har overvejet det, siden jeg så den der. Jeg bliver nødt til at mene det, Jørgen. Det vil jeg ikke. Det kan Det her, når jeg er skuffet over det, Jørgen. Jeg er sgu skuffet over det. En horror uden lige. Det er for hårdt. Det er den scene, Lars von Trier vil have, ikke? Du så også lidt valium med i morgen. Ja. Satan også. Kære, dumme Lars. Så jeg kan bare sige, pøj med det. Nej, dernede, nej. Kraftet med dig. Sådan falder han. Går, løber, springer, falder. Se ham nu og nu. Se ham hele tiden. Er noget, der skal rettes? Du er for god, du vil lave det for godt. Ja. For det er jo en terapi, det er jo ikke en filmkonkurrence med dig selv, for du har jo lavet den bedste film. Vi går ud fra, den bedste er den første. Du er min helt, der er ingen tvivl om det. Jeg vil jo aldrig tåre noget, der bare ligner. Også i dag oplevede jeg noget, Som jeg håber at kunne forstå om nogle dage. Ja, det skal du nok ikke gøre nogen forhåbninger om. At forstå det i løbet af et par dage. Det tror jeg sgu heller ikke. Nej. Ej, jeg glæder mig allerede til at se den film. Ja. Det bliver da fantastisk.